Fredag den 29. oktober var der kulturnat i Ishøj. Vi tog både pulsen på dem, der deltog, og på dem, der bidrog. Peter Jensen, der var en af bagmændene bag kulturnatten, svarede på, hvorfor man overhovedet har valgt at afholde en kulturnat i Ishøj. Jamen, det gør man for at kunne vise Ishøjs borgere, hvilke muligheder der er. Både i Ishøj Bycenter, men også i vores kulturdel i Centersalen, hvor vi har masser af aktiviteter også. Hvornår begyndte man egentlig at lave kulturnat her i Ishøj? Jamen, det er 8. gang, vi laver kulturnat. Og det har været en stor succes, så det maner jo til, at vi fortsætter sådan en god aktivitet. Hvad er det, borgerne får ud af at deltage i sådan en kulturnat? Jamen, jeg tror, de får, en mulighed for at se, hvad centret kan byde på, sådan når de er sådan rigtig ekstraordinære. Men jeg tror også, at man får en mulighed for at kunne se, hvad foreningerne i kommunen kan tilbyde. Fordi det er jo vores foreninger i kommunen, der er med til at lave aktiviteterne. Hvor mange mennesker regner egentlig med at deltage her i kulturnatten? Det er et svært spørgsmål. Vi har ikke noget tal på det, og slet ikke i år i hvert fald. Men det er rigtig, rigtig mange mennesker. Og det er jo heldigvis ikke kun borgerne i Ishøj, der kommer, men også fra de nærliggende kommuner, der kommer her. Fordi at de bliver også fanget af den gode stemning, der er her. Jamen, jeg kan se, at altså, gaderne er i hvert fald fyldte herude. Skal du selv ud og være en af dem, der går på gaderne? Ja, det skal jeg. Jeg skal ikke opleve noget sådan specifikt eller være med i noget, men jeg skal indsnuse stemningen, og så skal jeg lytte på, hvordan folk oplever det. Sådan, at vi får lidt mere erfaring til næste år. Sådan, at hvis vi skal gøre noget bedre, så er vi klar til det også næste år. Tak skal du have, og have en rigtig god aften. Vi støtter også på borgmester Ole Bjørstorp, som var så venlig at vise os rundt på rådhuset. Jeg skal lige høre, I har sådan et åbent arrangement i dag. I kalder det åbent rådhus. Hvad går det ud på? Jamen, det går ud på, at vi også fra kommunens side viser rådhuset frem i hele den her kulturnat. Nu kommer man så lige inden for det flotte nye bycenter, så er meningen, nu er det ikke helt færdigt, det kan I jo se på omgivelserne, vi er ikke helt færdige indendørs. Så går man lige ind i rådhuset, hvor der så vil være en servicebutik fremover, den åbner midten af november. Kan du lige pege for mig, hvor er det den der servicebutik skal ligge henne? Vi ligger der først og fremmest, der vil sidde nogle folk, der så kan svare på spørgsmål inden for skat og bolig, og det kan være noget med daginstitutioner, andre spørgsmål, som man nu støder på, og kan få et hurtigt svar i kommunen, inden man bliver sendt til sagsbehandler. Der laver vi det, kommer direkte ind fra bycenter, og så kan man få svar på det. Hvor mange kommer der til at sidde i servicebutikken? Der kommer til at sidde 4 eller 5 personer her, og så har vi vores information lige overfor, der så henviser videre op til sagsbehandlere, hvis det skal være en enig sag, der skal startes op. Jeg skal lige høre, hvad er det, der så kommer til at ligge der? Jamen, der vil sidde informationen, der sidder 2 medarbejdere i informationen, hvor man kommer ind. Hvis man har en tid med nogen, går man ind og siger, jeg har en tid, vil I fortælle mig, hvor det er? For det er typisk oppe i huset, en af de 9 etager, der er i alt. Og så skal de jo vide, hvor de skal hen. Alle telefonsamtaler kommer ind der, og så skal de jo kunne henvises videre, hvor de nu spørger til. Men skal vi prøve at begive os lidt ned ad gangene her? Når det er helt færdigt renoveret om en 14-dages tid, så er det lysnet op. Meget af det, og der er lagt flot nyt parketgulv på, det kan man også se her, hvor det egentlig flot det bliver. Og så sidder folk og arbejder herinde i hver side. Dem, der arbejder for den egentlige byrådssekretariatsfunktion til rettelæggelse af byrådsmøder og indkaldelse af andre møder også selvfølgelig. Fremskaffelse af bilagsmateriale, de sidder så her. Borgmesteren sidder derinde til venstre. Jeg skal lige, det er jo dig, der er borgmesteren. Ja. Jeg skal lige høre, altså, hvor var det, du sad henne, siger du? Så går man ind der. Og så er der nogle lokaler inde bagved. Vi kan godt lige prøve at gå ind, hvis I gerne vil se det også. Er det her, du sidder? Ja, så er der en lille forkontor her først, der sidder en sekretær. Så kommer der sådan 2 lokaler bagved. Det er så borgmesterens gemakker, hvis man kan sige sådan. Først mødeområde og lidt hyggeligere område, og så er det egentlig arbejdsværelse inde bagved. Men det er i de her omgivelser, at borgmesteren holder til. Så han holder faktisk til i bycenterhøjde, kan man sige. For det blev diskuteret meget dengang. Skal en borgmester sidde helt oppe i toppen? Så der ikke er så mange, der kan signere ham, eller skal han sidde hernede, så folk hurtigt kan komme ind. Og det blev altså til, at man skal sidde nede og tæt på det, der foregår af funktioner. Arbejdsværelse for en borgmester, det ligger så her, hvor det uundgåelige redskab, nemlig computer, i dag er blevet borgmesters virke. Det er først nu, det rigtige er sådan, kan man sige. Men det er faktisk her, det er selve arbejdsværelset
på borgmesteren her på Rådhuset. Kunne vi ikke prøve at gå ned og se, hvad der sker i kantinen? For jeg ved, det er også en del af det her åbent hus. Ja, det åbent hus, det er jo så også, at borgerne kommer op, og der er sådan set allerede været nogen at kigge på, har jeg set. Og så kan man gå ind og købe. Vi har jo også rådhuspandekager, ligesom man har inde i København. Det kan man så gå ind og købe herinde i kantinen. Så går du den vej ind. Og, er den ny, eller? Nej, den er bebygget med rådhusets start der i 78. Den er ikke ny. Den bruges som kantine for personale, men så også til forskellige arrangementer og åbnes den op. Og så kan man så gå ind og købe, som nu i aften, er kantinen åben. Der kan man købe forskellige ting. Jeres rådhuspandekage der? Det er en pandekage med creme i. Det smager egentlig meget godt. Det er ikke fordi, jeg bruger det så tit. Men den kan udmærket bruges. Jeg synes, du skulle prøve, inden du går herfra i hvert fald, prøve, hvordan det smager. Nu sælger vi den så i aften. Det gør vi ikke hver dag. Hvad er der oppe ovenpå? Altså, hvor mange ansatte er der her egentlig på Ishøj Rådhus? Der er små 200 ansatte selv på rådhuset, og de fleste er ude i marken, ikke? Men på rådhuset små 200 ansatte, ikke? Og de sidder så i forskellige forvaltningsområder, hvad enten det er social eller sundhed, skole og kultur eller det tekniske område, de sidder så højere oppe i huset. På den måde åbner vi så bare lidt op for, så man kan se lidt om, hvad der foregår på et rådhus. Vi lukker ikke de øvrige etager op, men bare ligesom som man kommer ind fra bycenter, ind i de kommunale funktioner også. Det lægger vi jo så ved. Hvad synes I om kulturen af den? God idé. God idé. Det er sjovt. Hvad skal I lave? Har I lavet noget, inden I snakker med mig her? Nej. Vi har bare været rundt og købt ting. Ja. Hvad siger du? Jeg har rundt og købt ting. Og hvad har du købt der? Købt den lille hue og sådan en læser. Jeg har også købt en hue og sådan to læser. Og to hvad? Læser sådan her. Hvad skal du bruge dem til? Lys på gulvet. Lys rundt. Hvad har du lavet? Nej, jeg har bare siddet over og ventet på maden. Hvad for henne? I Aarhus Trænehaven. Hvad er det for noget? Restaurant. Okay. Hvorfor synes I, det er en rigtig god idé med den her kulturnat? Det er fordi, at man kan høre musik og sådan noget. Synes I, det er godt musik, vi hører her i baggrunden? Ja, de danser godt. Hvem er det, du kan se danse? Det var de der før. Underlige. Skal I i øvrigt se festfyrværkeriet her kl. 22? Ja, ja. Yes. Tak skal I have, drenge. Tak. Hvad synes I om kulturnatten? Jamen, det er da en god idé, og der er mange mennesker, og så det er da helt okay. Det er flot, det nye center, så det er rigtig flot. Hvilke aktiviteter skal I deltage i, eller har I deltaget i? Vi er lige kommet her for at gå til tid siden. Vi vil godt ind og høre Kim Sjøgger ind. Det er jo nu. Ja. Altså, jeg håber ikke, jeg forhindrer jer i at høre ham. Nej, okay. Det går nok. Men har I andre ting, I skal se eller deltage i? Bare roser, kigger lidt og køber nogle ting, der er billige til julegaver måske. Hvad har I købt? Jamen, vi har købt sådan nogle tilbudsting. Der er en kalender her fra en planlægningskalender fra 2005. Vi spiller kort til jul, hvor vi har små pakker at spille om, ikke? Så skal vi bruge sig noget der. Ja. Okay. Synes I, det er en god idé, at man afholder kulturnat her i Ishøj? Ja, det er en god idé. Ja. Hvorfor? Ja, fordi der sker noget så. Altså. Skal I ud og se festfyrværkeriet kl. 22? Det tror jeg ikke, ja. Nej, det har jeg ikke lyst til. Skal du ud og se det? Nej, vi føler sig ad, så det gør vi ikke. Så. Nej, så længe bliver vi ikke. Mor bestemt. Nej, så længe bliver vi ikke. Men kan I have en fortsat god kulturnat? Herefter tog vi hen i centersalen, hvor det summede af forskellige foreningsaktiviteter. Nina Frank fortalte os om Ishøj Kunstforenings tegnekonkurrence. Så nu kan du godt tvære lidt med det. Ja, vi har haft det en gang før. Vi kommer fra Ishøj Kunstforening, og vi havde det i foråret sammen med en af vores fælles udstillinger. Og vi synes, det var en succes. Det var sjovt at have med børnene at gøre. Det er også inspirerende for os. Man bliver jo aldrig udlært. Så vi hygger os rigtig med også med børn at gøre. Men så i år har vi lavet noget nyt, hvor at voksne kan sætte en streg på et lærred også, sådan så at vi også kunne inspirere eventuelt forældre, der kommer og sådan noget. Ikke? Okay. Så det synes vi også er ret sjovt. Ja. Så, det er en dejlig oplevelse at være her. Ja, det er det. Og børnene sidder derovre også.
tegner der. Ja, og maler, og så bliver det kl. 18, kvart, eller ja, omkring kl. 18 bliver der trukket gevinster, og der er første, anden og tredje præmier i alle tre aldersgrupper. Så det bliver trukket i dag, og vi har fået 1.500 kroner til gevinster af Ishøj Kommune. Så det er jo en flot opbakning. Og så har vi første præmie fra 3 til 6 år, og den bliver givet til Alexandra. Alexandra, undskyld. Ja, er det dig, Alexandra? Ja, det er dig. Ja. Har du lyst til at have en præmie, fordi du er den her? Jeg er så god og til lykke. Ja, og første præmien til børn mellem 7 og 9 år, den tilfalder Mikkel på 9 år. Hvor I håber, det er den rigtige. Så må du lige sige, at Mikkel er gået an og passe sin arbejde, så han skal få sådan. Mikkel er desværre gået til noget gymnastik, så han kan ikke udtale sin gave. Men det må hans mor jo så gøre. Vi klapper alligevel. Og vi er nået til tegnekonkurrencen for børn mellem 10 og 12 år. Så kommer den sidste præmie, og det er... Nu skal jeg være helt sikker. Det er Johanne. Er det dig? Og du står lige og venter der. Jamen, tillykke med det så. Tak. Er så god. Nej, yes! Du kan jo være huske papir og time. Du kan tegne bedre. Nick, jeg var 2 timer om at lave den der. Hun har arbejdet hårdt i 2 timer. Tak til alle. Vi talte med nogle af dem, der optrådte i centersalen. Hvad bidrager I med til kulturnatten? Vi har forsøgt at lave en lille mini-opvisning, som viser lidt om, hvad vi går og laver op i TIFES gymnastikafdeling. Kan du sådan uddybe det lidt mere? Vi startede op her første mandag i september måned, så vi har kun været i gang sådan 6 gange. Så det er sådan lidt af, hvad gymnasterne har kunnet i forvejen, og hvad mange af dem er genganger for de sidste par år, så... Det har været noget spring og lidt rytme, og ja, der er ikke så meget uddyb, tror jeg. Hvad vil I gøre? Hvad kan I tilbyde jeres tilskuere med jeres opvisning? Lidt underholdning og lidt sjov, og mange af dem er jo pårørende på en eller anden måde. De synes jo altid, det er sjovt at se, hvad det er, børnene eller børnebørnene har lært. Man kan ikke sige hele sæsonen, men hvor langt de er kommet nu, og så når vi slutter af med vores forårsopvisning, så skulle de forhåbentlig være blevet rigtig meget bedre. Daglige i musikskolen, det er jo utrolig vigtigt for børn og unge, også for voksne, at når man spiller, så skal man jo også spille for nogen. Halvdelen af det at spille, det er, at der er nogle tilhører. Og det er der selvfølgelig her på kulturnatten. Det er et naturligt forum, og der kommer folk, og så er det klart, at de mennesker, som færdes med musik og i musik, i så at de kommer med. Og derfor er musikskolen en helt naturlig del af det. Partiets hellige navn.
Jeg er også jurastuderende, så jeg bruger meget tid på både mavedans og jura. Hvad er det, du har optrådt med her til Kulturnatten? Her til Kulturnatten, der har jeg danset to numre selv. Jeg har danset sådan en introdans, og så har jeg danset et dejligt slørnummer. Og så har jeg haft et par af mine elever med, hvor vi dansede tre små danse. Først en folkedans, og så derefter en trommesolo, og så et meget festligt publikumsvandnummer. Og så har jeg danset et spansk-arabisk nummer, og jeg har danset en trommesolo til sidst. Er det igen? Ja, jeg er slet ikke tænkt over, at det er lort til. Ken Kensen, hvad synes du om Kulturnatten Ishøj? Jeg synes, det er perfekt, fordi... jeg ved ikke, hvor jeg skal kigge, men... Jeg synes, det er perfekt, fordi der er en masse borgere, der lærer hinanden at kende, som ikke ser hinanden til dagligt. Jeg er selv tilflytter, jeg har boet her et år. Jeg har ikke oplevet noget lignende. Hvilke aktiviteter skal du deltage i? Timetilbud. Hvor? Jeg har lige været nede at handle. Hvad er det for nogle timetilbud? Jamen, jeg har været nede og købe en Slavrock badekåb. Jeg har sparet 200 kroner. Den har jeg været nede og hente. Nu skal jeg over og spise dejlig mad til 79 kroner. Normalt koster 149 kroner. Så det er der, hvor jeg handler. Du synes altså, det er en rigtig god idé at holde Kulturnat. Men hvorfor synes du, det er en god idé? Fordi borgerne, der ikke ser hinanden, som vi står inde bag vores egen gardin og sådan noget. Vi kommer over og se hinanden til dagligt nu. Og vi får at se, hvem vores naboer, og hvem der render til højre, hvem der render til venstre. Vi kommer hinanden med. Det synes jeg, det er dejligt. Skal du se festfyrværkeriet kl. 22.10? Hvis det er 22.10, jamen så tror jeg ikke engang, jeg har fået min mad herovre. Så skal jeg i hvert fald se det. Tak skal du have, Ken Kensen. Hvilke aktiviteter skal I deltage i? Først og fremmest skulle vi have noget at spise. Det er ikke lykkedes endnu, så nu må vi se, hvad der så sker. Hvor skal I spise anden? Det skulle være på Tranehaven, men der er optaget. Så må vi ned og finde, hvad vi så kan finde på. Har I andre ting, I skal her senere? Jeg tror bare, vi vil gå rundt og kigge lidt og se, hvad aftenen byder på. Synes I, det er en god idé, at man afholder Kulturnat her i Ishøj? Ja, jeg synes, det er et meget hyggeligt arrangement. Kom op og se, at der sker lidt i centret, og så er nu, hvor det er bygget op. Og så kom op og se mulighederne. Skal I også se festfyrværkeriet kl. 22.10 i Byhaven? Det kommer an på, hvor længe han holder. Kunne du godt tænke dig at se festfyrværkeriet kl. 22.10? Ja. Kan I have en rigtig god aften? Tak. Ja, tak. Hej. Helle Nielsen, hvad er det, der foregår her foran Matas lige nu? Ja, vi har jo en dejlig ny aktivitet, hvor vi præsenterer Shiseido, som jo er et meget kendt japansk mærke. Og det har været sådan en indgangsvinkel til, at man har lavet den store nye Matas her, og hvor vi så kommer ind og som en nyhed. Altså, hvorfor har I valgt lige netop at lave et make-up show? Det er jo fordi, at det er noget, folk gerne vil. De vil gerne se, og de vil gerne have lov at røre, og de vil gerne have lov at prøve. Så det er derfor. Er det alle, der kan få lov til at prøve? Det er alle. Vi gør selvfølgelig det, vi ligesom henvender os lidt til den aldersgruppe, vi ligesom står for. Og det kan man så sige, jamen, det er efter, man er helt teenage, ikke også? Så til man er parat. Hvad er det for en oplevelse, altså publikum kan få ved at få lagt en make-up her? Det er jo, at alt efter hvad type du er, så kan vi jo lave lidt om på, hvad skal man sige, farver og udstråling, og hvad man er til. Er man til daglig makeup, er man til fest makeup, og ja, så kan vi trylle med mange ting. Altså, Maria Dalsgaard, jeg skal lige høre, hvordan er det at få lagt makeup? Du må gerne fortsætte med at lægge makeup, mens vi snakker her. Men det er som at lægge makeup, det. Du har ikke set dig selv endnu, vel? Nej, nej. Altså, du ligner en, der i hvert fald er på vej til at skulle til fest. Skal du til nogle andre aktiviteter her på Kulturnatten? Nej, men hvis det ser godt ud, så kan det ende med, at vi tager i byen. Okay, altså, hvor skal I så hen? Det ved jeg ikke. Det har vi ikke lige planlagt endnu. Har du deltaget i andre aktiviteter her på Kulturnatten, inden du fik lagt makeup? Nej, det har jeg ikke. Okay, tak skal du have, og vi glæder os til at se resultatet. Det gør jeg også.
Så tog vi hen i Ishøj svømmehal for at finde ud af, hvad søspejderne lavede på kulturnatten. Nå, men vi skal lige høre, hvad det her det går ud på egentlig. Det er det, at vi Torshøj spejdergruppe hernede i Ishøj har fået søspejder, fordi at Tostrup søspejder er blevet nedlagt. Og de har altid igennem hele deres tid været på havnen Ishøj Havn. Så det ville være meget naturligt for os at optage dem ned hos os. Og det er der ikke ret mange, der ved, så derfor har vi tænkt os at lave sådan et arrangement heroppe, så vi gør opmærksom på, at vi har fået søspejdere. Ja. Så det er meningen, at børnene skal prøve at navigere nede i båden, nede i den optimistjollen, igennem bøjerne, og så får de en lille gave, når de har prøvet. Okay. Hvorfor er båden ikke kommet i svømmehallen? Eller? Det var fordi, at der var gratis adgang i svømmehallen i dag, så der ville komme mange, og der ville være mange aktiviteter derinde, så derfor måtte vi ikke være inde i svømmehallen. Nå. Der var simpelthen ikke plads til os derinde. Okay. Hvad går søspotterne inde ude på? Altså? Jamen, det går ud på det samme som at være spejder. Okay. Man laver stort set de samme ting. Man gør det bare på vandet. Ja. De holder også weekendture, som landspejdere gør. Ja. Og har ugentlige møder, hvor de mødes og snakker og hygger. Og så hele sommerhalvåret, der sejler de selvfølgelig. Ja. Og hele vinterhalvåret, så bruger de det på navigation og tydning af nogle flere søkort og sådan nogle forskellige ting, så de lærer noget mere om vinteren, og om sommeren sejler man så og er ude i vejret, mindst tillader det. Er det sådan nogle både, man sejler i der? Eller? Ja. Man starter i de små, når man sejler. De har også nede i gruppen nogle større både, hvor man kan være fire på ad gangen, som de også kan sove på, som de tager på sommertogt i. Der har de to svimperjoller. Okay. Så det er til længere ture og weekendture, hvor de tager på der, hvor de så kan sove i båden, ikke? Ja. Altså selvfølgelig, det er en forudsætning, at man i hvert fald ikke er bange for vand, og man også kan svømme. Ja. Det er også lidt en forudsætning, så man kan holde sig selv oven vand. Selvfølgelig har man redningsvest på, når man er på vandet. Mm. Men derfor er det meget rart at kunne svømme også. Det er faktisk også lidt et krav. Hvordan kan man blive medlem af søspejderne her i Ishøj? Ja, det kan man ved at møde op. Vi har ugentlig møde i søspejderne om onsdagen. Okay, og hvor foregår det? Det foregår nede i hytten nede på havnen, i Søhesten nummer 2A hedder det. Okay. Lige bag Tempomåde, både der ligger en lille hytte helt ud til vandet, og den ligger rigtig dejligt. Ja. Så vi har da i hvert fald lyst til at få masser flere børn. Der er masser af plads til det. Ja. Har du selv været søspejder? Nej, jeg har ikke selv været. Jeg har været spejder, da jeg var barn. Nej, det er mig. Men ikke søspejder. Men begge mine børn er spejder. Så er søspejder, eller? Den ene er. Den ene er, ja. Ja, den store er søspejder også. Men du startede som søspejder her i Ishøj? Ja, det var fordi, at vores gruppe, jeg er landspejder, de fik en søspejdergren ind, og så ville jeg ned og prøve at se, hvad det var, og så er jeg så startet til det. Okay. Og du har allerede prøvet at sejle her i sommer? Ja, 14 dage. Så det var, jeg tror, det var anden gang, jeg var ude at sejle, og så kommer ud i sådan en stor storm lige ude i Køgebugt, så der måtte vi nødt til at sejle ind i Brøndby Havn. Okay. Så, men det gik ellers fint. Det var det, jeg synes, det var sjovt. Hvor langt sejlede I så? Ja, vi sejlede til Svendborg. Her fra Ishøj? Ja. Ja. Og så ned syd om Sjælland, og så var vi i Svendborg en 5 dage eller sådan, og så sejlede vi så hjem igen. Hvor mange var I ombord? Ja, vi var 3 mennesker ombord på båden, og så havde vi så en til båd med 2 mennesker. Så vi sejlede 2 både. Okay. Hvor stor var båden så, kan man sige? Jamen, de er 7 meter, så det er ikke sådan en stor, kæmpe stor båd. Nej, det er ikke sådan en stor sejlskib? Nej, det er sådan en lille en. Sådan en almindelig sådan lystbåd? Ja. Så. Du har været landspejder før? Ja, i 9 år. Ja? Så det er lidt anderledes at være søspejder, ja, når man sejler. Man sejler meget og sådan noget. Ja? Ja. Mm. Men det er du måske sådan tit haft lyst til, altså så også sejle eller noget? Ja, jeg har haft lidt lyst til det, og så kunne jeg så komme ned og prøve at se, hvad det var, så synes jeg så, det var sjovt, så jeg så begyndte. Jeg skal lige høre, hvad synes I om kulturen af den her Ishøj? Det er godt, at de holder sådan noget. Hvorfor synes du, det er godt? Det er fordi, det er spændende at være herovre, og der er så mange mennesker og sådan noget. Hvilke aktiviteter har I deltaget i? Vi har ikke lavet så meget, vi har bare spist, så. Hvor har I spist henne? Lige derovre. Hvad hedder det sted? Er det den, der hedder Bistro Quick Food? Hvad fik I så at spise?
en lille burger, og så fik vi pomfritter og en sodavand. Skal I ud og se festfyrværkeri her kl. 22.10 senere? Ja. Hvad skal I lave indtil da? Der skal vi bare gå rundt og se og sådan noget. For det er flot, at det de har lavet sådan her og sådan noget. Hvad er det, du synes, der er flot? Det er, at de har lavet hele centeret om. Det synes vi er flot. Kan I have en rigtig god aften? Ja, i lige måde. Tak skal du have. Ja. Hvad synes du om kulturen af den her Ishøj? Jeg synes, det er et dejligt festligt indslag, hvor alle borgerne i Ishøj de kommer og viser, hvem de er, og under fredelige forhold. Så jeg synes, det er dejligt. Nu kan jeg næsten regne ud, at du er på arbejde, men hvis du nu ikke har været på arbejde, hvilke aktiviteter ville du så gerne have deltaget i? Jamen, jeg tror måske, jeg ville have kigget på de tilbud, de forskellige forretninger har, og måske være nede og spise lidt kulinarisk nede i centersalen. Prøve lidt andet. Måske høre lidt musik. Hvorfor synes du, det er en god idé, at man har sådan en kulturnat her i Ishøj? Jamen, jeg tror, man samler de borgere, der bor i Ishøj. Nu er der mange forskellige nationaliteter, men jeg tror, det er en god ting, at man ligesom ser, hvad de forskellige nationaliteter kan byde på. Regner du med at skulle se festfyrværkeriet her kl. 22.10 ude i Byhaven? Ja, det er derfor, jeg er på arbejde. Maja, hvad synes du om kulturen af den her Ishøj? Jamen, indtil videre synes jeg, det er gået rigtig godt. Vi har ventet spændt på den her aften. Vi har en ny åben butik her i centret, så vi har set frem til det. Og indtil videre synes vi, det er gået rigtig godt. Det vil sige, hvad er det, du har lavet her i aften? Jamen, vi har haft åben i vores butik. Jeg har åben her til kl. 22, ligesom resten af centret. Hvorfor synes du, det er en god idé, at man har sådan en kulturnat her i Ishøj? Fordi det skaber nogle, eller trækker nogle folk til centret. Og jeg tror, at de fleste af butikkerne har et godt salg i aften. Og det er en sjov måde at handle på efter normal lukketid. Det tiltrækker folk, specielt fordi der alle kører med en masse tilbud. Regner du med at nå at se festfyrværkeriet her kl. 22.10? Ej, jeg tror det ikke. Forhåbentlig gør cash op med glæde. Han og hende fortsat god aften. Tak skal du have. Turistkontoret var med på kulturnatten. Inger og Mette, I har jo også haft travlt hernede i turistbogen. Hvad har I arrangementer her i anledning af kulturnatten? Altså, vi har en konkurrence kørende i aften, hvor folk kunne udfylde en talon, og så kommer afleveren, og derved kan de vinde et ophold på Ho-feriecenter i Vestjylland. Derudover har vi haft en sofa, som vi har solgt på auktion herude, og fik den solgt for 700 kroner. Vi havde nok håbet på lidt mere, men det går. Og så har vi... Vi har budt på, hvad hedder det, kage og saftevand til de sultne og de tørstige. Nu siger I Ho-feriecenter. Er det et fantastisk godt center, eller er det noget, man skal løbe stærkt for at komme ned og få fingre i? Altså, vi har i aften kørt også med ekstra rabat på feriecenter med 25%. Ekstra rabat på feriecenteret, hvor man kunne booke, altså både her i 2004 og i 2005. Vi har en hel del, der har været at spørge på centeret, og hvordan salgstallet kommer til at se ud, det kan vi ikke svare på nuværende tidspunkt. Nej, der har altså været en hel del nede og spørge. Der har været nogle stykker nede og spørge på det. Ja. Den sofa der, hvor har I den fra? Er det en, I har stående hernede i turistbåden, eller hvordan? Nej, det er ikke en, der har stået på turistbåden. Det er en, hvor vores udvekslingsstuderende fra Polen har været heroppe, og den har stået i en lejlighed hos dem i et lille års tid hos to piger. Nu er turistbåden åben her i aften i kulturnatten. Det er vel ikke til daglig, at det er åben. Hvornår har I åben hernede på? Altså vores åbningstid af hverdagen, det er fra 9:30 til 16:30. Og så om lørdagen er det fra 10 til 13. Så det her, det er lidt ekstraordinært. Jeg har forstået, at I ikke fortsat skal være hernede i kælderen. Det vil sige, at I skal op på første sal. Hvor skal I flytte hen? Vi flytter op på stationen, på Ishøj station, og der får vi nogle dejlige lyse lokaler med masser af dagslys ind. Og vi håber også derved, at vores besøgstal bliver bedre. Vi regner med, at der bliver mange flere turister, der kan finde os på den måde. Inger, hvornår trækker I den der konkurrence derovre på torvet? Konkurrencen bliver udtrukket her kl. 21. Det er en konkurrence, hvor man på Ho-feriecenter kan vinde et godt ophold derovre. Har I begge to så lagt en hel del sedler i, så I kan være heldige at vinde? Eller hvordan? Det går nok ikke helt. Desværre må vi ikke deltage her fra byrådet af.
Nå, det var ærgerligt. Ja, det så jeg ret i. Det er nemlig et godt sted. Ja, tak skal I have. Har du arbejdet med sæden også? Så mange. Må jeg snakke med dig? Det må du meget gerne. Hvad hedder du? Jeg hedder Rita. Hvad synes du om kulturen af den her ishøj? Jeg synes, det er en rigtig god idé. Hvilke aktiviteter skal du deltage i? Altså, jeg går rundt og hilser på alle børnene. Men du skal ikke selv deltage i nogle aktiviteter? Så har jeg været nede i en tegnekonkurrence nede ved VG Bank. Og så leger jeg med børnene. Synes du, det er en god idé, at man afholder kulturen af det her ishøj? Det synes jeg er en rigtig god idé. Man får ligesom bragt os alle sammen sammen. Undskyld, det hørte jeg ikke lige. Man får bragt os alle sammen sammen. Skal du så også se festfyrværkeriet kl. 22.10 i Byhaven? Det regner jeg med. Så. Hej. Hej. Firat, hvad synes du om kulturen af den ishøj? Jeg synes, det er meget fint og meget tilpassende, og folk har det hyggeligt. Jeg synes også, det er meget sjovt at være her. Der er nogle sjove ting, man kan lave og nyde den kulturelle nat. Hvilke aktiviteter skal du selv deltage i? Altså, nu er lige næsten lige kommet, og jeg vil gerne lige prøve frem og se, hvad der er her. Og, så du har ikke helt planlagt din aften endnu? Nej. Men regner du med at skulle se festfyrværkeriet? Det skal jeg. Må jeg lige høre, hvorfor synes du, det er en god idé, man holder kulturnat her i Ishøj? Jeg synes, det bakker hele stemningen op, så hvor alle menneskerne mødes på et sted og forudser, okay, nye mennesker, kom i dialog, sidde og drikke en bajer eller noget andet, kop kaffe og hygge, snakke. Det får menneskernes varme og lidt, ja. Tak skal du have, Firat, og have en rigtig god aften. I lige måde. Jamen, altså, nu er jeg lige kommet, så jeg ved ikke rigtig om, hvad der sker. Jeg har sådan set kun for at drikke. Altså, du regner ikke med at skulle deltage i nogle af aktiviteterne her? Jamen, jeg har ikke rigtig hørt særlig meget om det, så jeg ved ikke rigtig, hvad der sker. Det, jeg er på udforskning lige nu. Så du er lige ved at orientere dig om, hvad der sker? Lige præcis. Hvorfor synes du, det er en god idé, at man afholder sådan en kulturnat? Jamen altså, det er jo et eller andet sted bare for at vise centret frem. Det er sådan min opfattelse af det i hvert fald. Andet ved jeg faktisk ikke. Skal du ud og se fyrværkeriet her kl. 22.10? Ja, det skal jeg. Har du slet ikke nogen idé om, hvad du skal lave indtil da? Altså, lige nu skal jeg ind og købe en telefon. Bagefter ved jeg faktisk ikke, hvad jeg skal. Sådan ud og kigge, om der er nogen, jeg kender og sådan nogle ting. Det vil sige, du bruger egentlig meget af kulturnatten som en mulighed for at gå i butikker? Ja, det gør jeg. Det er åbent til kl. 22, det skal udnyttes. Okay, have en rigtig god aften. Jo, tak i lige måde. Hvad synes I om kulturen af den her ishøj? Jeg synes, det er utrolig hyggeligt. Der er rigtig mange mennesker herude, og vi går rundt og ser sjove ud og reklamerer, så det er jo rigtig sjovt. Hvad er det, I reklamerer for? For vores nye Matas, som er åbnet i dag. Altså, hvilke aktiviteter skal I deltage i, udover at I laver det her? Ikke rigtig så meget andet. Vi har bare rendt rundt her hele dagen og afleveret små blanketter, hvor folk kan komme ind og få en gratis luksus-shampoo. Synes I, det er en god idé, at man afholder sådan en kulturnat her i Ishøj? Ja, det synes jeg. Også fordi så er der noget socialt, og masse folk kan være sammen på en anderledes måde. Hvorfor synes du, det er en god idé, at man afholder kulturnat her i Ishøj? Også fordi, at folk kommer ud, og man ser en masse ting, og man er sådan lidt samvær, og det er socialt også. Regner I med at skulle se festfyrværkeriet her kl. 22.10? Ja, det gør vi. Ja, hvis vi er blevet færdige og har fået noget. Så. Og I regner med at troppe op i det der udstyr? Eller hvad? Ja, det finder vi ud af. Vi vil nok gerne ud af varmen, tror jeg. Hey, have en rigtig god aften. Tak, tak. I lige måde. Hej. Efter en hektisk aften i bycenteret tog vi også et break i Vejle Å Kirke. Kirken havde i anledning af kulturnatten lavet et lysbilledeshow. Hvad er det, der foregår her i Vejle Å Kirke på kulturnatten? Det er et arrangement, vi holder, hvor man ligesom kan komme ind og få noget ro og fordybelse. Vi har lavet et arrangement, hvor der er vises nogle billeder, nogle fotografier af den danske fotokunstner, vil jeg kalde hende, fotograf i hvert fald, Kirsten Klein, som har lavet nogle meget smukke fotografier, hun har taget. Dem vi viser i aften, de er fra Irland.
Og samtidig så kører der noget musik i baggrunden. Nu er det så lige, vi slutter af her med Simon og Garfunkel. Men ellers har der været noget andet musik, sådan noget meget boblende meditativ musik, som man kan sidde og få lidt ro og fordybelse til, og nyde billederne, samtidig med at man hører musikken. Kan du prøve at beskrive lidt nærmere, hvad det er, den her billedserie går ud på? Det vil jeg godt. Den starter, den kører som sådan en cyklus, så man kan komme og træde ind midt i den. Så man behøver ikke sådan som at komme til en forestilling og sige, at man skal starte den første akt. Man kan komme og nyde den. Den tager 20 minutter. Den starter med en meget kort tekst, hvor der er den første linje fra 1. Mosebog med i begyndelsen skabte Gud himlen og jorden. Og derefter så viser den så en hel masse billeder. Den starter med, at man ser nogle billeder af himlen, og så derefter kommer nogle billeder af vand i forskellige stadier og former. Og så kommer der langsomt nogle billeder af jord. Derefter kommer der nogle billeder af nogle fugle, og senere nogle dyr. Og til allersidst så slutter cyklussen med nogle billeder af nogle mennesker. Og når de mennesker kommer på, så kommer Simon og Garfunkels dejlige musik, som vi lige hører i baggrunden. Hvorfor har I valgt at bidrage med et rum for fordybelse og nærvær på en nat, hvor Ishøj jo simpelthen summer af aktivitet og underholdning? Ja, det er jo ikke fordi, vi gerne vil være på tværs eller være anderledes, men vi synes også, at der også på kulturnatten, ikke fordi det kun skal være det, men også er plads til noget andet. Hvis man har fået lok af Hurlumhejet og alt det andet, der sker rigtig mange spændende ting over i centret, der har været koncerter med fantastiske folk, som også er spændende og dejlige, men så vil vi godt være en lidt modvægt til det. Ikke fordi man så siger, at det skal være enten eller, men man kan vælge at gå fra det ene til det andet. Og på et eller andet tidspunkt har man måske mere ro for lidt ro. Og så går man herhen og sætter sig og nyder. Man kan sidde de 20 minutter, som det her lille bitte arrangement, det varer. Eller man kan blive her fem, eller man kan blive og tage seancen rigtig mange gange, til man synes, man ligesom har den helt inde under huden. Hvad er det for en slags oplevelse, man kan få ved at være her i 20 minutter eller længere? Man får noget ro. Det kan man selvfølgelig også få derhjemme. Man kan gå i seng og hoppe under dynen. Men med den ro, man får her, den er så ledsaget af nogle meget smukke billeder, og den er ledsaget af en meget, meget flot lyd. Og det gør måske, at man sætter sig ned og tænker over tingene. Man har måske nogle tanker, man ikke lige får ført til ende, fordi hverdagen er så travl. Det kan man få tid til her, hvis man giver sig tid til det. Jeg er i hvert fald blevet mere afslappet af at være her. Tak skal du have. Klokken 22.10 blev kulturnatten afsluttet med et fornemt festfyrværkeri i Byhaven.